Okay, De er sjov. Diashow. Sådan. Super. Vi har en udregning, der hedder 6 gange A gange A gange B. Divideret med 2 gange A gange B plus 2 plus B minus 2 gange A. Og det vi skal, det er at fylde A og B ind i ligningen, og A er lige med 7, og B er lige med 9. Så den kommer til at se sådan her ud. Ja. Det giver 16. Næste trin, der udligner vi 7 og 7 med hinanden her, og 9 og 9 med hinanden der. Så den kommer til at hedde 6 gange 7 divideret med 2, plus 9 minus 2 gange 7. Herefter så siger vi 6 divideret med 2, så den kommer til at hedde 3 gange 7 den næste, plus 9 minus 2 gange 7. De 3 gange 7 minuser vi med 2 gange 7, så den kun bliver 1 gange 7 plus 9. Så i sidste ende, så ender den med, den hedder 7 plus 9, hvilket giver 16. Hvis vi ikke kender svarene, eller tallene, så siger vi A går ud med hinanden, og B går ud med hinanden. Så den kommer til at hedde 6 gange A divideret med 2, plus B minus 2 gange A. Igen, 6 divideret med 2, det giver 3, så den kommer til at hedde 3 gange A, plus B minus 2 gange A. De 2 gange A, de 3 gange A minus er vi med de 2 gange A, så den hedder 1 gange A plus B, og det vil sige, at den kommer til at hedde A plus B. Og A plus B, det er lige med 7 plus 9, som vi kan se øverst op til højre. Færdig. Ja, det giver 16. Dumme lum, så er jeg færdig. Så ikke done. Done.